Hej og velkommen til Rigtig Mad TV. I dag der skal vi lave en af mine absolutte favoritter, nemlig spare ribs eller griseribben. De er de meget, meget flotte, kan I se med ben på, men de helt almindelige, man skærer, er også super, super fine. Det der er det gode ved det her, det er, at det er en ret, der bare passer selv. Man skal ikke gøre voldsomt meget. Jeg skyder på, at selve klargøringstiden er under 10 minutter. Det tager ingen tid at lave. Og så står de stille og roligt og passer. Eller passer sig selv. De her, de er fra Ringsbergård-grisen. De er økologiske. Grisene går fri 365. Det vil sige 365 dage om året er de udenfor. Og man kan altså smage det på de her dyr. Det smager helt anderledes end de ribben, man er vant til. Jeg er jo ikke så vild med at lave de her barbecue sauce med en masse sukker og sirup og alverdens ting, jeg sagde i. Så normalt, når jeg laver det med, så går jeg ud i min køkkenhave. Det kan være, at man har en lille krydderurtehave i sit køkkenvindue derhjemme på Nørrebro. Men til man går ud og tager de store blade, de blade, der måske er ved at være lidt bedste og sådan noget. Og så tager jeg bare simpelthen og hakker det hele. Her har jeg brugt rosmarin, merian, salvie. Jeg elsker at bruge citronsenia og sådan nogle ting, så også. Salvie er dog et must. Timian selvfølgelig også. Jeg bruger revn, skal af en økologisk citron. Jeg bruger chili. Det er lidt på, hvilket temperament man har. Her er der en habanero, og her er der sådan en grøn jalapeno. Det er, den ene er relativt stærk, den anden er relativt mild, men det bestemmer man selv. Kom lidt chili på. Det kan også være tørret chiliflager. Og så masser af hvidløg, salt, peber, og så bruger jeg olivenolie. Så jeg hakker simpelthen alle ingredienserne her. Vender dem rundt med salt og peber på ribbenene. Sæt dem ind i ovnen ved 120 grader i 3 timer, stille og roligt. På den måde så bliver kødet fuldstændig mørt og sådan virkelig, virkelig lækkert at spise. Når de har fået de her cirka 3 timer, så skruer jeg ovnen op på 185 grader, og så giver jeg dem mellem 15 og 30 minutter for at få dem til at blive sprøde. Og det der sker, det er de der krydderurter, som man tror er en lille smule irriterende. Men de bliver faktisk helt sprøde, sådan som man kan spise dem. Det smager fantastisk. Når man lige prøver at tage en bid af dem, de er ret varme, men nu prøver jeg alligevel. Fuldstændig møre. Og ikke den her klamme, søde smag. Men en god, frisk smag af gris. God gris, der er understøttet af de her lækre krydderier. Jeg vil servere en super lækker salat til det bare at gøre. Gerne spidskålet, æbler, peberrod, spinat eller hjemmefermenteret kokoslår, som smager fuldstændig fantastisk til. Så mit bud på, hvordan man laver spare ribs på en lidt anden måde, især hvis man gerne vil undgå alle de her klamme sovs, man kan købe i supermarkedet, så er det her lynhurtigt, super sundt og godt. Velbekomme.